Velkommen til. I dag tager vi fat på et spørgsmål, der virkelig har delt vandene i erhvervslivet i årevis. Gør flere kvinder i bestyrelsen rent faktisk en virksomhed mere profitabel? Nogle sværere til det, andre er dybt skeptiske, men i dag ser vi på, hvad forskningen faktisk viser. Okay, lad os bare hoppe direkte ud i det, for det er jo det her, det hele handler om. Vi har i årevis hørt om den her såkaldte business case for kønsdiversitet. Altså ideen om, at det ikke bare er det etiske rigtige at gøre, men at det simpelthen også er en god forretning. Men holder den påstand, når vi kigger på den samlede forskning? Lad os se, hvad tallene siger. Og det her er altså ikke bare en eller anden akademisk øvelse. Rundt omkring i hele verden er der et kæmpe pres for at få mere diversitet i bestyrelserne. Vi ser lande som Norge, Spanien og endda Indien, der har indført decideret lovgivning på området. Så det er et globalt fænomen med helt reelle konsekvenser. For at forstå debatten her, så bruger forskere typisk 2 forskellige teoretiske briller. Den første, det er agentteorien. Her ser man bestyrelsen som en slags vagthund for aktionærerne, der skal holde godt øje med ledelsen. Og fra det her perspektiv, så kan kønsdiversitet styrke bestyrelsens uafhængighed og simpelthen gøre den bedre til at overvåge, hvilket i sidste ende beskytter aktionærernes investering. Den anden store teori er så ressourceafhængighedsteorien, og her er fokus et helt andet. Bestyrelsen er ikke bare en vagthund, den er en strategisk ressource. Hele ideen er, at en mangfoldig bestyrelse bringer et meget bredere spektrum af viden, erfaringer og netværk til bordet, og det giver altså virksomheden bedre adgang til vigtige ressourcer og en dybere forståelse af markedet. Så teorierne lyder jo egentlig ret overbevisende, ikke? 2 klare argumenter for, hvorfor diversitet burde virke. Men når vi så dykker ned i den faktiske forskning, så bliver billedet, mildest talt forvirrende. Resultaterne stritter i øst og vest. Og her kan I se kernen i mysteriet. Når man gennemgår hundredvis af studier, så deler resultaterne sig næsten perfekt op i 3 lejre. Nogle finder en klar positiv effekt, andre finder negativ, og en virkelig stor gruppe finder slet ingen sammenhæng overhovedet. Hvordan i alverden kan det lade sig gøre? Okay, lad os lige kigge på argumenterne. Ja-lejren bygger jo meget på den her ressourcetanke. Altså at en mangfoldig bestyrelse undgår gruppetænkning, den forstår kunderne bedre, og den forbedrer virksomhedens omdømme. Helt basalt, forskellige perspektiver fører simpelthen til klogere og mere robuste beslutninger. Men så er der jo nej-lejren. Her er argumentet, at diversitet faktisk kan skabe problemer. Forskelligheder kan føre til flere konflikter, problemer med kommunikationen og i sidste ende langsommere beslutningsprocesser. Nogle studier peger endda på, at det kan skabe klikker i bestyrelsen og en ineffektiv overmonitoring af ledelsen. Og så er der den tredje lejr, som stiller et helt andet spørgsmål. Hvad nu, hvis vi har byttet rundt på årsag og virkning? Måske er det slet ikke diversiteten, der skaber succes, men i stedet succesfulde firmaer, der har lettere ved at tiltrække de dygtigste kvindelige kandidater. Andre peger på, at bestyrelsens reelle indflydelse på profitten måske i virkeligheden bare er ret begrænset. Okay, så hvordan kan konklusionerne være så vidt forskelligt? Det er jo præcis det samme spørgsmål, forskerne stiller. Og svaret det ser ud til at være, at det simple spørgsmål måske bare er det forkerte at stille. Og lige præcis her har vi nøglene til at løse hele gåden. Nyere forskning viser nemlig, at vi har stillet det forkerte spørgsmål. I stedet for at spørge, om diversitet virker, så skal vi spørge, hvornår og under hvilke omstændigheder det virker. Fordi effekten er altså ikke universel, den afhænger fuldstændig af konteksten. Og den her kontekst, den er mange ting. Den handler både om eksterne faktorer på landniveau, altså ting som kultur og lovgivning, og den handler om interne faktorer i selve virksomheden, som industri og dynamikken i bestyrelseslokalet. Og den her kontekst har virkelig mange lag. Effekten af diversitet kan ændre sig fuldstændig afhængigt af landets kultur og love. I lande, hvor der er mere ligestilling, ser effekten for eksempel ud til at være mere positiv. Virksomhedens størrelse spiller også en rolle, men en af de allermest afgørende faktorer, den findes inde i selve bestyrelseslokalet. Og den dynamik, den handler rigtig ofte om et magisk tal. 3. Forskning i det, man kalder kritisk masse, viser, at en kvinde i en bestyrelse ofte bare bliver set som en symbolsk token. 2 er stadig en lille minoritet. Men når der er 3 eller flere, så sker der altså noget. Så bliver de ikke længere set som kvinderne i bestyrelsen, men som individuelle medlemmer, hvis stemmer har reelt vægt og kan ændre kulturen. Og det leder os jo direkte videre til en helt speciel og ret kontroversiel kontekst. Hvad sker der, når diversitet ikke opstår organisk,
men bliver påtvunget via lovgivning. Ja, og der er altså en fundamental forskel. Når en virksomhed frivilligt vælger at diversificere, så er det ofte en strategisk beslutning, der er baseret på at finde de allerbedste talenter. Men når de bliver tvunget af en kvote, så bliver hovedformålet pludselig at overholde loven. Det kan føre til en forhastet proces, hvor virksomheder måske er nødt til at ansætte mindre erfarne kandidater, bare for at ramme et bestemt tal. Og resultaterne her, de er ret opsigtsvækkende. En stor gennemgang af kvotestudier fra 2021 fandt, at et flertal, altså 11 ud af 20 studier, faktisk viste en negativ effekt på den finansielle performance. Det tyder ret stærkt på, at tvunget diversitet, i hvert fald på kort sigt, kan have nogle utilsigtede økonomiske konsekvenser. Okay, så hvad er den samlede konklusion, når vi nu lægger alle de her brikker sammen? Hvad er den virkelige bundlinje i mysteriet om diversitet og profit? Hovedkonklusionen fra flere store, samlende studier er ret klar. Den simple business case, den der lover, at flere kvinder automatisk fører til mere profit, den holder simpelthen ikke stik. Bevisene er for svage og for modstridende. Der er ingen automatisk direkte linje fra diversitet til et større overskud. Men, og her kommer den allervigtigste pointe. For hvis diversitet heller ikke skader den finansielle performance, hvilket den samlede forskning også tyder på, så vender det jo hele diskussionen på hovedet. Som forskerne bag en stor analyse konkluderer. Og det her, det er nok det vigtigste at tage med sig. For hvis vi kan opnå mere retfærdige og repræsentative bestyrelser, uden at det koster på bundlinjen, hvorfor i alverden skulle vi så ikke gøre det? Argumentet flytter sig fra, vi gør det for at tjene penge, til vi gør det, fordi det er det rigtige at gøre. Målet bliver ikke profit, målet bliver at skabe fair og retfærdige institutioner. Og det efterlader os jo med et sidste, ret tankevækkende spørgsmål. I en verden, hvor virksomheder i stigende grad bliver holdt ansvarlige for meget mere end bare deres profit, er der måske på tide at spørge, er bundlinjen overhovedet det eneste, der tæller? Tak fordi du så med.